Hej. Det er min hus, der er bygget. Minecraft. Det er meget flot, synes jeg selv. Ja, der er ikke så meget at sige der. Her er huset. Og her får vi lige en tur hele vejen rundt om det. Sådan der. Det er meget flot, synes jeg selv. Det var bare lige et hurtigt lille starterhus. Jeg har prøvet at bygge. Det er bare et stort rum, der er ikke noget om seng eller noget i. Men det var det.